Altså, vi valgte i samarbejde med vores datter, at det var her. Det var et rigtig godt sted. Vi har faktisk været rundt og besøge rigtig mange andre efterskoler. Hun er meget kreativ, men også meget bevidst om det faglige niveau, det skal være i orden. Så selvom vi kun bor lige kort vej herfra, så var det her, at vi kunne mærke, at det levede op til de forventninger, hun havde til at kunne få indfriet hendes behov og ønsker for at være i et kreativt miljø, både med et forfatterlinje med alle de musiske fag og især teaterdelen, samtidig med et højt niveau i forhold til at være gymnasieforberedende.